I dag skal vi snakke om eksponentielle udviklinger, eksponentielle funktioner. Og vi arbejder nu med eksponentielle funktioner, hvor vi altså har udtrykket b gange a i x'te. Så f af x er lige med b gange a i x'te. Og det er altså alle eksponentielle funktioner kan skrives på formen. Så hvis der er en eksponentiel funktion, så kan den skrives på den form. Og har du en funktion, der kan omskrives til at være på den her form, så er det en eksponentiel funktion. Og der gælder det, at a her, a-værdien her, den skal være større end 0, og a må ikke være 1. Det vil være kedeligt, fordi så hedder det bare b gange 1 i x'te, og det er jo bare ligegyldigt, hvad b er, så, eller ligegyldigt, hvad x er, så det er bare b. Så det er kedeligt, så den vil vi ikke have med. Så a skal være større end 0, og det er fordi, hvis der er, vi for eksempel forestiller os at have minus 2 i x'te, ja, så vil den hver gang x heroppe bliver et lige heltal, for eksempel minus 2 i anden, ja, så bliver det jo 4, og det vil sige, at den springer ret meget rundt på y-aksen, så det er den, vi heller ikke have. Så de fine glatte eksponentielle funktioner, de opfylder det her. A kalder vi grundtallet, eller fremskrivningsfaktoren, og det gør vi, fordi at da vi kan også læse den her procentvise vækst af, det husker vi lige, sådan så at A husker vi at forstå som 1 plus renten, som fremskrivningsfaktoren står også hernede. B er skæringen med y-aksen, eller begyndelsesværdien, og det kan man jo altid indse, at det er noget af skæringen med y-aksen ved at sætte x lige med 0. Så vi sætter x lige med 0, så har vi altså f af 0, det er b gange a i 0. Og hvad som helst i 0, det er jo lige med 1, så b gange 1, det er altså 1, eller det er b. Så derfor er b startpunktet skæring med y-aksen. Størrelsen af grundtallet her afgør sig grafens udseende. B skubber den bare op og ned, parallelt forskyder den langs y-aksen, mens a-værdien betyder noget om, hvordan den ser ud. Jo større a bliver, hvis den er over 1, jo mere stejl bliver den. Så en lille a ser sådan her ud, mens en høj a ser sådan her ud. Det er vigtigt, at man husker, at der er ikke noget, det hedder ikke hældningskoefficient her. Det er fordi, den er jo ikke en ret linje, så den har slet ikke den samme hældning over det hele. Så vi kan ikke snakke om en hældningskoefficient på en eksponentiel funktion. Så hvis a er større end 1, så kalder vi funktionen eksponentielt voksende, og hvis a er mellem 0 og 1, så kalder vi funktionen eksponentielt aftagende. Og det ser sådan her ud. Og her, hvis der er, man husker det her, så vil det sige, at hvis a er større end 1, så har vi lagt en procentvis vækst til. Hvis a er mindre end 1, ja, så er det fordi, vi har trukket nogle procent fra. Så hvis der er en funktion, for eksempel hedder 0,86, så vil det sige, at per x, vi går frem, mister vi 14% af af vores funktionsværdi. Godt. Funktionen er defineret for hele r, det vil sige, at alle x'er på x-aksen kan bruges, men y-værdierne kan kun være positive. Så b skal også være større end 0,8. Så vi er kun oppe i her, den her og det her område af koordinatsystemet. Den mest almindelige eksponentielle funktion har grundtallet i, det her Euler-tal, som var det her magiske tal, så den anden måde at skrive en eksponentiel funktion, altså i stedet for at skrive b gange a i x'te, så kan man også skrive b gange e i kx'te, og der bliver det altså k-værdien her, der er styrende for, hvordan hele funktionen ser ud. Og der gælder det altså, at e i k'en er lige med a. Det er sådan en ekstra ting, det kommer vi mere ind på senere. Så har den asymptoter, sådan en her funktion, den har, hvis den er aftagende sådan her, så har den x-aksen, så er den asymptotisk mod x-aksen. Det vil sige, at den går mod 0, når x går mod uendeligt, så går y-værdien mod 0. Når x går mod uendeligt, så går funktionsværdien mod 0. Hvis der vil have en eksponentiel voksende funktion, så ser den sådan her ud. Så går y-værdien mod 0, når x går mod minus uendeligt. Yes. Lad os kigge på, hvor nogle eksponentielle funktioner ser ud her, så vi kan få den her til at virke.
Så her har vi altså en A-værdi på 0,7. Her ser vi den eksponentielt aftagende. Vi ser, at hvis jeg skubber B-værdien, så forskyder jeg den langs y-aksen her. Og vi kan se her, hvis jeg ændrer A-værdien, så bliver den mere aftagende, hvis den kommer ned mod 0. Hvis den kommer tættere op mod 1, så bliver den mindre og mindre aftagende. Hvis den bliver 1, så bliver det bare en flad linje, som jeg sagde, gennem B. Så den er kedelig ting, den vil vi ikke rigtig kalde en eksponentiel funktion. Her kan vi se, at der vi vokser med 10% per gang. Vokser med 30%. Her vokser med 160% per gang. Vi kan se, hvis der er, at eksponentielfunktionen har a-værdien 2, så vil det altså sige, at der sker en fordobling hver gang, vi går 1 ud af x-aksen, så vi starter med at have værdien 2. Når vi går 1 ud af x-aksen, så får vi værdien 4. Når vi går yderligere 1 ud af x-aksen, så får vi værdien 8 deroppe. Yes. Godt. Vi skal bevise det, der hedder en topunktsformel, det vil sige, hvordan finder man sin a- og b-værdier for en eksponentiel funktion, når man har to punkter. Så vi ved, at vi har to punkter her, x1, y1 og x2, y2, som det er på funktionen. Vi husker lige, at der vi kan også forstå y1 som fx1 og y2 som fx2. Og det vil sige, at da vi har to punkter, der ligger på funktionen, så vi ved altså, at de opfylder den her og den her. Og så skriver vi fx2 divideret med fx1, så vi tager altså den her og dividerer med den her over. Og så får vi altså, at y2 divideret med y1 er lige med, og det er det samme som at sige y2, det var jo hele det her, det står her, divideret med det, der var y1, det står her. Godt. Og det, der er smart ved at gøre så. Det, der er smart ved at gøre sådan, er, at så går vores b-værdier ud her, og så får vi altså, så får vi y2 divideret med y1 er lige med ax i anden, divideret med, eller ikke ax i anden, ax2, a opløst i x2, divideret med a opløst i x1. Og så må vi bruge en potensregneregel, der siger, når vi dividerer to tal med samme grundtal, så må vi trække, så svarer det bare til at trække deres eksponenter fra hinanden. Så vi har y2 divideret med y1, og lige med a opløftet i x2 minus x1. Og så kan vi så tage den x2, og så kan vi tage det tal, det her det er jo bare et tal. Den rod kan vi tage på begge sider, og så har vi altså et udtryk for a, som netop er den x2 minus x1'ende rod af y2 divideret med y1. Og hvis der man skal gøre det med f af x, så hedder det altså x2 minus x1 f af x2 divideret med f af x1. Så sådan ser den ud. Og når man har fundet det, ja, så kan man bruge den ene eller den anden funktion. A-værdi her kan man bruge ved at sætte en eller det andet punkt ind her, og så isolere b. Så får man, at b er lige med y1 eller y-værdien divideret med a opløftet i den x1-værdi, man har. Og sådan finder man altså en eksponentiel funktions a- og b-værdier ud fra to punkter. Og der er nogle eksempler her. Så her har vi punkterne 2,4 og 3,12. Så sætter jeg ind y-værdierne, det er 12 og 4. Så jeg kalder det her punkt x2, eller det her punkt kalder jeg 2, det her punkt kalder jeg 1. Så 12 divideret med 4, og så er det roden, der hedder 3 minus 2, og det er ikke en rod, det er bare i første, så de bliver bare til 1. Den første rod, det er sådan set bare ingen rod, så det bliver bare 12 over 4, det bliver 3, så a-værdien er 3. Så kan vi sætte ind her, så sætte ind med punktet her 1, så det er 4, og så bliver det 3, og i anden, så b er altså lige med 4 niendedele. Så derfor hedder funktionen 4 niende del over 3 ekstra. Det var en eksponentielt. Det er sjovt, at jeg har skrevet en eksponentielt aftagende funktion. Den ser eksponentielt aftagende ud. Den har en værdi, der hedder 3 ekstra. Det er den så ikke. der skulle jo gerne være, at funktionen blev mindre. Funktionsværdien blev mindre. Lad os sige, at der vi tager en, der hedder 5,2
Nej. Lad os starte med en lav x værdi. 2,10 og 4,5. Okay. Så så skriver vi op. Vi skriver a er så lige med 5 over 10. Og her står der 4 over 2. Og det bliver så den anden rod af en halv. Og den anden rod af en halv. Det bliver ikke pænt. Det bliver et grimt tal, men lad os lige tage det. Kvadratrunden af det. Det er 0,707. Så A her er altså 0,707. Så det vil være et eksempel. Og så skulle jeg regne B-værdien ud. Det bliver så heller ikke pænt, fordi jeg skal sætte... Ja, det vil jeg godt gøre. Det bliver så Y1. 10. Og så 0,707 i anden. Og det var det, der var en halv. Var det ikke det? Ja, nu har jeg jo rundet det af, så hvis det, når jeg sætter det i anden, så bliver det sikkert ikke præcis en halv. Men det bliver en, altså en halv, for det var kvadratrod af en halv, vi har. Så det var 10 divideret med kvadratrod en halv, eller 10 divideret med en halv, det er 20. Derfor hedder funktionen for en aftagende eksponentiel funktion, der hedder for eksempel 20 gange 0,0. Og 707 i x. Hernede har vi en eksponentiel funktion, der vokser også. Nej, det var sådan, der byttede om på den. Her var der en eksponentiel funktion, der var aftagende. Det var da besværligt, hva'? Der byttede om på de to. Ja, med punkterne 3,16 og 6,5. Og der kan man se, hvad der sker her. At det er fuldstændig det samme, der bliver gjort. Det var det.